Jeg læste på et tidspunkt i et amerikansk blad om psykologi, der var lavet en test med et sæt tvillinger, som var vokset op i en misbrugsfamilie. Faren, han var alkoholiker, havde udøvet både fysisk og psykisk vold for moren og for drengene. Da de var blevet voksen, var den ene dreng, han var blevet akkurat ligesom faren. Misbruger på den ene eller anden måde, bankede sin kone på alle tænkelige måder, det som man i USA kalder white trash. Han var bare ikke lykkes. Hvorimod den anden var blevet helt almindelig. Han blev en god samfundsborger, fået nogle gode børn, helt almindelig arbejde, var egentlig lykkes på rigtig mange områder. De interviewede de her unge mennesker, eller vi er mænd, og undersøgte masse ting, men det, der var allermest interessant, det var, da de stillede dem spørgsmål, hvordan er du blevet sådan? Der svarede de begge to, hvordan kan jeg blive andet med den far? Og det fortæller i princippet alt. Der er folk, som står i samme situation som jeg, som der klarer sig. Der er nogen herinde, der klarer sig. Så når I ser omkring jer folk, der er succes, så lad være med at tro, at det er, fordi det er nogle overmennesker. Det er deres tankegang. De bliver også ked af det. De bliver også snydt. De bliver også såret. De håndterer det bare på en anden måde. Den sidste ting, det er doing. Folk husker ikke, hvad du siger til dem. De husker kun, hvordan du får dem til at føle. Og når jeg siger folk, så er det inklusiv jer selv. Fordi lige meget hvad vi siger, så handler det i sidste ende om, hvad vi gør.